har så 39 minutter til at arbejde med, at vi skal forstå fremtiden herinde. Det er vel noget af en udfordring, ikke? Hvad var det nu, mit foredrag hed? Det er forkert. Fordi en eksplosion, den går over. Den digitale udvikling, vi skal overfor, den går ikke over. Så lad mig starte med at lige ultrakort fortælle lidt om, hvad jeg laver. Jeg er blandt andet investor i den her virksomhed, der laver børnetøj i cirkulær økonomi, så når bredden er vokset et par centimeter, så kommer Peter fra Lise med en ny pakke tøj, og så kan man på den måde skifte ud i stedet for at smide væk. Og hvad sker der med sådan en virksomhed? Den er jo totalt ved potentielt at disrupte, som det hedder på nydansk. De børnetøjsproducenter, der lever af, sælger os en masse tøj, som vi så kun i gennemsnit får brugt 6 gange, og som ender i et skab. Jeg havde 8 kubikmeter, tror jeg, børnetøj, da mine børn var blevet voksne, som de delvis ikke havde brugt. Jeg har også investeret i den her virksomhed, der uddanner ledere af flygtningelejre til at håndtere det utrolige menneskelige pres. Det er at få 10.000 eller 100.000 vis af mennesker, der har behov 24-7, men samtidig holde sig selv i balance, når sådan en flygtningesituation opstår. Og jeg har investeret i denne virksomhed, som giver gratis lærebøger til universitetsstuderende. Det er faktisk Danmarks, eller rettere sagt verdens største e-bogsforlag. Der er 50 millioner downloads af universitetsbøger om året. Gratis. Hvordan er det lige at være forlag, når vi begynder at lave sådan noget? Men det, der virkelig optager mig i dag, det er den her. Og det er det, jeg skal snakke om i dag. Fordi vi er på vej ikke mod en eksplosion, men mod en stadig accelererende fremtid. Og lad mig lige starte med at give det et billedligt format. Fordi vi står i dag i en situation, hvor det her er vores verden. Jeg skal lige sikre os, at teknologien er virkelig. Det er bygningen af en 30-etages bygning på hotel i Kina. Og de, der er gode til regning, de kan prøve at regne ud, hvor lang tid det faktisk tager. Nede i venstre hjørne, der står antallet af timer, som byggeriet tager. Og det er ikke noget tyske byggeri, som I kan se. Der er både jordskælvsbeskyttelse, miljøoptimering, energioptimering, og nu nærmer vi os noget, der minder om færdiggørelse. Og hvor lang tid var det? Mange dage var det? 15 dage. Det går godt nok stærkt. Jeg var i nogle år koncerndirektør i Carl Bro-gruppen. Vi byggede også. Det var ikke noget, der lignede det her. Jeg kan godt forstå, at Kina er en formidabel udfordrer for os. Men det eneste, jeg kan fortælle jer, det er, det kommer aldrig igen til at gå så langsomt, som det gør lige nu. Og det skyldes, at vi står over for en ændring i verdenssituationen, som er digitalt forårsaget. I den digitale verden, der skal vi nemlig producere på en helt anden måde. Og I ved det godt, men nu gør vi det tydeligt, for bygningen der krævede arbejde, den krævede ting, den krævede stor kapitalapparat. Men når vi producerer den digitale verden, så gælder der nogle andre spilleregler. For eksempel koster det næsten ingen penge at komme i gang. Hver af os herinde kunne blive iværksætter og starte en produktion i den digitale verden. Det har vi råd til. Nogle få 100 kroner. Ja, endda gratis kan man lave noget. Der er stort set ingen produktionsomkostninger. Jeg ved godt, at det koster lidt at gemme på skyen ved dem af jer, der har IT-erfaring at sige, men det er småpenge i forhold til, hvad det koster at bygge en bygning.
Og så endelig den allervigtigste forandrende faktor. Når jeg køber sådan en tingest i dag, som for eksempel en flaske vand, og forbruger den, så har den været igennem 5 handelsled, før den når til mig. Dem, der producerede flasken, aner ikke, at jeg står med den her lige nu. Men når man bruger et digital opfindelse, et digitalt produkt, så har producenten kontakt med dig i forbrugsøjeblikket. Ved, hvad du gør med den. Du kan sige, at de spionerer på os, men sådan er det altså. Og har dermed mulighed for at forstå, hvordan den bliver brugt, hvor meget, hvor lidt, hvad der er galt med den. Og man kan ovenikøbet downloade nye versioner til at rette de fejl, der er. Jeg kan jo ikke downloade en ny flaske af den her, som er mere brugbar end den her. Så det er helt nye spilleregler, vi snakker om, når vi går fra den fysiske produktion til den digitale. Og nu er vi i gang med at forstå fremtiden, fordi mere og mere af vores verden bliver digital. Dermed er det disse spilleregler, vi skal indse. Jeg startede for 6 år siden og interesserer mig rigtig meget for det her, blandt andet der på alle uddannelserne, som det, der hedder Singularity University i Californien udbyder. Hvor mange herinde kender Singularity University? Det kan jeg godt tænke mig at høre. Altså, det er jo en af de ting, jeg tænker, at et ung menneske, der kommer på biblioteket eller interesserer sig for teknologi, skulle nægt støde på, hvad der er af viden, der strømmer fra den kilde i USA i øjeblikket. Og det er kraftigt på vej ind også over de danske grænser. Der er faktisk lavet noget, der hedder Singularity U Danmark, som allerede har 500 medlemmer. Men i den her bog, der har vi som grundlag for den bog, har vi lavet en virksomhed, der hedder Dare Disrupt. Våg at forstyrre dig selv. Våg at lave om på det hele i dit eget liv og i dit eget job. Og vores mål, det er, ja, det kan virke skræmmende, det der er ved at ske. Men helt ærligt, det giver flere muligheder, end vi nogensinde har haft, hvis vi tør. Så derfor siger vi, at vores mål er, i dette lille land, vi vil empower a million minds, på godt dansk. Vi vil simpelthen gerne bidrage til, at 10.000-vis, 100.000-vis af mennesker ser de her muligheder, fordi det er der fremtiden ligger. Og hvad er det så for nogle ting, man skal forstå? Det her er essensen. 3 nye ord. Nej, helt nye er de ikke. Det første, det er, alt hvad du tror, du kan regne med, det knækker. Vi kalder det udviklingsbrud. Der var en, jeg talte med, jeg som forberedelse til i dag, talte med nogle af mine venner, der er bibliotekarer. Og jeg har jo også selv arbejdet lidt i sektoren for nogle år siden. Men de siger, det er ligesom om alting er i opbrud. Ja! Sådan er det. Fordi den verden, vi er i gang med at skabe omkring os, den bliver forandret hele tiden. Så i stedet for at være bange for det, og i stedet for at kæmpe imod det, så skal udviklingsbruddene være noget, vi siger, aha, nå, nu kommer det her. Jamen, det tænker jeg jo nok. Men heldigvis er jeg i gang med det midterste tegn. Jeg er i gang med at lave innovationskryds, for jeg kan se, at man kan tage det der, og så kan man tage det der, og så kan man sørge med at lave det der. Det er der, de nye jobs er. Det er der, de nye glæder er, de nye funktioner. Prøv lige at gå tilbage til noget så simpelt som Amazon.com. En af verdens største virksomheder i dag. Hvor simpelt var det ikke, det innovationskryds, de lavede, da de tog en postorderforretning og en boghandel og en internethjemmeside og satte det sammen. Altså, det er jo ikke, fordi det er et atomfysik, vel? Det kan vi alle sammen herinde i Aarhus gøre i dag på tusindvis af områder. Det kræver blot at sige, hvad er det for nogle behov derude, der ikke er opfyldt? Hvordan kan man hjælpe andre mennesker? Det er rigtigt, det job, du har i dag. Sorry, det forsvinder. Det giver ingen mening længere. Kassedame i banken. Det har vi ikke så meget brug for mere. Og hvorfor sker alt det her? Og det er så det tredje tegn. Det er det, vi kalder eksponentiel vækst og den eksponentielle kurve. Og den vil jeg gerne have, I forstår på en anden måde, end bare ved at kigge på den. Nogen kan huske den fra gymnasiet. Nogen ved, at den eksponentielle kurve vokser stadig mere på hver tidsenhed. Men lad os lige prøve at tage den helt basalt.
Så jeg ved, at cirka halvdelen, det her, jeg har arbejdet med læring i mange år, jeg ved, at cirka halvdelen af os herinde har brug for lige at finde, hvad er det, han vil sige? Kan jeg ikke lige få en indholdsfortegnelse? Og den anden halvdel er ligesom jeg er, det vil sige, jeg tager det bare stykke for stykke og ser, hvad der sker. Så jeg, der er ligesom mig, I kan lige slappe af et øjeblik, for nu taler jeg til jer, der gerne vil have indholdsfortegnelse. Hvad er det, du kommer til at sige, Janne? Her er mine hovedpointer, meget hurtigt. Jeg kommer til at fortælle jer, at digital teknologi udvikler sig eksponentielt. Jeg skal nok komme tilbage til, hvad det betyder. Jeg kommer også til at sige og forklare jer, at vi er gode til at blive overbegejstret i begyndelsen, men vi totalt undervurderer på længere sigt. Vi står i en situation, hvor næsten alt i vores verden bliver inficeret med digital teknologi. Og det betyder, at det også kommer til at vokse eksponentielt. Og det kan være guld eller gift. Hvis det er mit job, der ryger på det, så kan jeg betragte det som gift. Men hvis jeg er den, der opfinder noget nyt og bruger de nye muligheder, så er det guld. Så derfor, det vi sådan ses derovre for, det er, at vi skal kunne tænke på den kurve og udvikle ude på kurven. Og det kan man gøre ved, at man selv laver innovationskryds og samtidig vender sig til, nå ja, der kom lige et udviklingsbrud, der ser ud til at fjerne alle taxaerne, som vi kender dem. Det handler i virkeligheden alt sammen om paradigmeskift. Og det er et ord, som er trængt ind på dansk og blevet almindeligt. Men hvad betyder et paradigmeskift i virkeligheden? Et paradigmeskift handler om, at vi får et totalt nyt verdensbillede. Der var en gang, hvor vi troede, at jorden var flad. Det gælder ikke nogen af os herinde, selvfølgelig. Når jorden er flad, så har man ikke så meget lyst til at begynde at rejse på lange søvrejser. Så paradigmet om den flade jord påvirker ens handlinger. Hvis nu paradigmet skifter til den runde jord, hvad det jo gjorde, så tør vi godt. Så tæsker vi afsted med alle mulige skib for at komme ud op, fordi vi ved jo, at vi kan komme hjem igen. Så er trygheden der. Og det var der nogen, der gjorde, især i Holland, hvor det hele sådan set startede. De skillingen sammen, sendte kæmpe skibe afsted mod Indien for at hente ting og sager hjem. Nogle af dem kom tilbage, der også nogle, der ikke gjorde. Det var kæmpe store investeringer dengang. Og mens skibene var afsted, var der nogen, der havde brug for at hente deres andel af skibene, skibsanparter, old fashion. Og så mødtes de på en restaurant og handlede, og efterhånden blev det til børsen. Og det der er i virkeligheden grundlaget for den verden, vi kender i dag, hvor man kan købe og sælge små bitte stykker af virksomheder, aktier. Hele det kapitalistiske systems mekanik er blandt andet skabt af et paradigmeskift. Og det paradigmeskift, jeg gerne vil have, vi skal opleve i dag, det kommer til at skabe lige så store forandringer i vores fremtid og i den biblioteksverden, I arbejder med. Men lad mig lige starte med at give et helt andet paradigmeskift, bare for at øve os. Det der, vores hjerne, som I ved, er befolket med en masse hjerneceller, der i løbet af vores liv, tidlige liv, bliver fyldt. Der er så ekstra hjerner. Og så hver gang vi drikker os i hegnet, som i går, så forsvinder der et par millioner. Og så går det ellers fast ned ad bakke. Er det ikke rigtigt, det jeg siger? Jo. Nej. Det er nemlig ikke. De sidste 20 år har vi faktisk fundet ud af, hey, vi laver nye hjerneceller indimellem. Hvornår laver vi nye hjerneceller? Sig det til min nabo. Hvornår laver vi nye hjerneceller? Ikke når vi sover. Ikke når vi lærer. Når vi... Og her kommer paradigmeskiftet. Fordi det er fredag i dag, ikke? Nu kommer paradigmeskiftet. Vi laver nye hjerneceller, når vi motionerer. Kan I mærke paradigmeskiftet om, hvad der skal ske i weekenden? Ny måde at se verden på fører til nye handlinger. Så min barndom, hvor jeg sad på Thisted Bibliotek og læste 30 bøger om dagen, måske var kun 28, jeg elskede den verden. Mens alle mine venner, de pissede rundt og spillede fodbold, og jeg ved ikke hvad, jeg udviklede min hjerne, tænkte. Nej, not. Tennisstjernerne bliver store erhvervsikoner. Sådan kan man tage sig fejl.
Se, hvis ikke man er i gang med at lære og sover godt osv., så dør de der nye hjerneceller. Så det er faktisk både og. Men god weekend til jer alle sammen. Så det her paradigmeskift, nu skal vi så have et paradigmeskift, så det I også kan mærke ned i maven omkring den her kurve. Fordi af alt det, jeg siger, så er det her det allervigtigste. Hvis I kan opleve den kurve nede i maven. Så jeg har aftalt, at vi bagefter går over i arenaen. Man ser cirka sådan ud, ikke? Der har vi sørget for, at der er håndjern til alle. I bliver kørt op på den øverste række og spændt fast til stolen. Trist. Jeg har nemlig en plan om at drukne jer. Jeg går ned i midten af det her stadion. Jeg skal jo lige sige, at vi har sat en vandhane op ved siden af jer deroppe, fordi det er sådan, at man jo kan dø af tørst inden for en 7 dages tid, og det skulle I møde. Jeg vil gerne have den fulde fornøjelse af det her eksperiment. Jeg tager lige en tår her. Hvor lang tid kan man leve uden mad? En måneds tid, 30 dage. Så altså, 7 dage dør man af tørst, 30 dage. Jeg har tænkt mig at drukne jer. Så jeg går ned i centrum af stadion, og nu hælder jeg 1 milliliter vand på plænen. Den er selvfølgelig, stadion er blevet foret med plastik, så det løber ikke væk, nej. 1 milliliter vand det første minut, 2 milliliter det andet minut, 3 milliliter det tredje minut, fordi vi snakker om en fordobling hver minut. Og jeg skal lige sige, hvorfor snakker jeg om en fordobling? Det er fordi, at denne her lille dreng, som vi alle sammen har i en eller anden udformning, der får man cirka dobbelt så meget regnekraft for pengene for hvert år. Det er det, vi ser i øjeblikket. Det har vi set igennem mange år. Der er en fordobling. Nå ja, hvad så sådan lidt billigere, eller det kan noget mere næste år, det er da ikke så vigtigt. Jo, det er super vigtigt. Så nu er jeg kommet til minut 3, 4 milliliter, minut 4, 8 milliliter. Hvor mange dage cirka tager det, før I drukner? Når I er død af sult eller drukner I? I drukner selvfølgelig. Okay, I drukner. Men cirka hvor mange dage går der? Hvis I har læst min bog, må I ikke sige noget. Et par dage, og nogen siger 7 og så videre. Ved I hvad der går? Der går 44 minutter. Hvornår opdager I, at I har et problem? Altså minut 43, stadion halvt fyldt. Yes, I get it. Jeg vil våge den påstand, at når jeg når ugen giver mig et håndjern på, så er der noget galt. Altså, et er, om du får fornøjelse ud af det, men det er ikke den del af historien, vi skal fokusere på. Se, i rigtig, rigtig mange minutter, op mod 20 minutter, der kan I slet ikke se vandet. Altså, det er usynligt. Pytten er så lille. 10 minutter før, der er der 4 cm i hele stadion. Der kan man måske godt begynde at se, at der er noget gået. 10 minutter før er de 44 minutter. Så er der nogen, der siger, ah, det kommer altså ikke på, hvor stor stadion. Jamen, så siger vi, det er dobbelt så stort, 45 minutter. Det er, hvad den eksponentielle kurve kan gøre for os. Og når det sker for en virksomhed, og nu er det her ikke aktiekursen på et bibliotek, men det kunne det godt være. Når det sker for en virksomhed, så er det lidt chokerende. Prøv at se, hvad der skete for den her virksomhed. Det går super godt op til, kan jeg pege på den der? Nej, okay. Nå, det går rigtig godt i mange år, det her fra 60'erne og 70'erne, op til år 2000, og så går det ned ad bakke, og i 2011, der går den konkurs. Hvad er det for en virksomhed? Du siger Kodak, men hvis vi kigger her, så kan vi se, at Nasdaq og Dow Jones også udvikler sig i den periode, men omkring 2000, så er de meget, meget højere end den her virksomhed. Hvorimod hvis vi er nede i 60'erne, så tjener den virksomhed mange flere penge end alle andre. Og Nasdaq er jo teknologivirksomheder. Den her virksomhed var altså ikke en teknologivirksomhed. Men det er ganske rigtigt, det var Kodak, og grunden til, at jeg tager dette lidt gamle eksempel op, det er, at der er noget ret vigtigt at lære. For hvorfor skete det her? Jeg prøver at kigge på de citater her. De vidste godt, at verden var på vej til at blive digital. De lavede faktisk det første megapixel-kamera. De sendte den op med Apollo-missionen. De havde en udviklingsafdeling, der godt vidste, hvad der var ved at ske.
Så kompetencen var inde i organisationen. Men hvor var ledelsen? Ved I hvad, ledelsen den kiggede på de grå kurver her. Det var nemlig salget af kameraer. De gammeldags kameraer. Og prøv at se, op til år 2000, så går det jo fremad. Og de der små sorte glidninger dernede, det var de digitale kameraer. De er der gamle nok, kan godt huske dem. Det var sådan nogle kluntede nogen. Når man trykkede, så sagde det klik et halvt sekund efter, at man havde trykket. Hunden var løbet. Man skulle ned til fotohandleren og have den fremkaldt. Der kunne være to på en diskette. Det var i øvrigt så fuldstændig grynet, at man dårligt kunne se, hvad det var. De har da siddet og grinet op i ledelsen af Kodak og sagt, at ja, det her kommer der aldrig til at være en konkurrent. Hvad er det for noget, I snakker om? Og hvorfor så de ikke, at når vi kom til de sidste 10 minutter over til højre i kurven? Det gjorde de ikke, fordi de kunne ikke forstå det med de 44 minutter. De kunne ikke forstå, at ingenting kunne blive til alting så hurtigt. Og det betød en hel masse. Jeg tog op til Rochester, da jeg lavede undersøgelser af det her. Masser af arbejdsløshed, fald i værdier. Men der sker det, der er så lavet, og selvfølgelig undersøgelser af det her. Der sidder i ledelsen i den her virksomhed folk, der er specialister i deres teknologi. Og hvad er Kodaks teknologi? Er det design? Er det kundeservice? Nej, det er kemikalier. Det er en virksomhed drevet af kemiingeniører og logistikere. Dengang de skulle tjene flere penge, så optimerede de logistikken, optimerede kemikalierne og tjente flere og flere penge på det. Og samtidig så de slet ikke, at verden var ved at ændre sig. Og når jeg kigger ud på virksomheder i dag, så ser jeg det igen og igen. Dem, der sidder og træffer beslutningerne, kan slet ikke forstå, hvad det er, der er ved at ske i den digitale verden. Og derfor handler de, som de altid har gjort. Vi skal ikke påstå, at det sker i jeres verden. Men det kunne jo tænkes. Se, jeg sagde det her med de 3 år og de 10-20 år. Det, der lidt er problemet, det er, at første gang vi hører om det, så kan vi godt forestille os, 1995, internettet, 1995 til 2000, wow, det bliver stort, vi kommer til at handle på internet. Nej, det gjorde vi ikke. Det hele gik i stå. Stor forskuffelse. Der var masser af mennesker, der omkring år 2000 sagde, at jeg sagde det jo nok, det der internet, det bliver altså aldrig til noget. Og hvordan er det nu? Nu er vi oppe på den kurve over til højre, hvor vi er totalt chokeret over, hvor meget det kan. Hvis man er lidt forberedt på det der, så kan man faktisk begynde at arbejde med ikke at blive så skuffet. Se, eksponentiel vækst er ikke noget, der lige er opstået. Malthus, en økonom, skrev allerede i 1798 forskellige værker om, at det der med, at befolkningen voksede i England med 7% om året, og vi ikke kunne øge arealet, vi dyrkede mad på, hurtigere end lineært, det betød jo, at der folk ville begynde at dø af sult, så derfor var der sådan set heller ingen grund til, det hans skrifter brugt til. Der var sådan set ingen grund til at hjælpe de fattige, de skulle jo dø alligevel. Hvordan er det i virkeligheden gået med den her kurve? Er vi døde af sult, og hvorfor ikke? Vi har også fået sat en eksponentiel udvikling på madproduktionen og kan lave mere og mere for færre og færre ressourcer. Ham der, Gordon Moore, det er ham, vi ofte slører i forbindelse med eksponentiel vækst. Moores lov, siger vi. Det er nu ikke hans lov. Han observerede bare, at han kunne putte dobbelt så mange chips på et integreret kredsløb hvert år. Eller hvad 18. måned var det cirka. Men han sagde dengang i 65, vi kan ikke blive ved med at gøre det mindre. Om 5-6 år, så tror jeg, det stopper. Han lever stadig. Jeg har lige set ham komme med en udtalelse, hvor han siger, nu stopper det snart, for nu er vi nede omkring en nanometer. Men ved I hvad, det kommer ikke til at stoppe. Den der udvikling, nu går ikke lige i detaljer, den er blandt andet set af Ray Kurzweil, som i dag er direktør for kunstig intelligens hos Google. Så i virkeligheden har vi alle sammen daglig kontakt med ham. Det er ham, der gør, at når man spørger på Google, og i dag kan man jo stille fuldstændig banalt spørgsmål, som en sætning, det er en stadig mere og mere intelligent verden, vi kommunikerer med. Det er Ray Kurzweil, og han observerede, hey, det der med Moores lov, det er ikke begrænset til den yderste chip, vi ser på den her kurve. Det er helt tilbage, hvis vi går 100 år tilbage, så har vi hver gang en given teknologi, er ligesom blevet brugt op, nu kan det ikke blive bedre, hurtigere og mindre, så har vi opfundet en ny. Og da det her er en logaritmisk kurve, vi kigger på, fordi på venstre side er det en faktor 10 for hver enhed, vi dobler med,
Hvis det her bliver til en ret linje, så har vi at gøre med en eksponentiel kurve. Men det er ikke en ret linje. Det er faktisk en kurve. Hvad betyder det? Det betyder, at det ikke er kun eksponentielt, det er eksponentielt accelererende. Så det kommer aldrig til at gå så langsomt igen, som det gør nu. Man kan godt opleve, at når den eksponentielle kurve, den røde, møder den grønne, så er det næsten ligesom at gå ind i en mur. Fordi den sidste tidsenhed er jo stadigvæk en dobbelt. Når man for eksempel snakker om, at nu har 1% af verdens energi, nu er 1% af verdens energi dækket af solenergi. Hold da op, der er langt op til 100. Ja. Det kommer lige an på, hvor hurtigt det dobler. Jeg vil i hvert fald skynde mig at sælge mine vindmølleaktier og olieaktier og alt muligt, hvis jeg havde sådan noget. Fordi der er en dobling i gang. Den er ikke hvert år. Så det er også vigtigt at huske. Den er langsommere end hvert år. Der er en anden grund til, at det kommer til at gå stærkere. Og det er den her lov. Metcalfs lov. Hvis jeg har én telefon, så er den værdiløs. Jeg kan snakke med mig selv. Hvis der er to, der har telefoner, så stiger værdien. 3, 4, 5. Jo flere, der er på nettet, jo større værdien. Og det, der er ved at ske nu, det er, at inden år 2020, så kommer der 3 milliarder flere mennesker på internettet. Vi får altså dobbelt så mange mennesker, der bliver forbundet. Og hvordan sker det? Ja, det sker blandt andet, fordi at jeg var med til for et par år siden at starte en virksomhed, der havde fundet ud af, at hvis vi skulle give gratis internet til de fattige i Afrika og Asien, så kunne vi bruge de satellitter, der ikke længere var i brug, der kredsede om jorden, og som lå og rystede lidt, fordi de var løbet tør for brændstof. De her opfinder, jeg arbejder med, de har så fundet ud af, vi laver det bare som en base station, som ryster samme takt. Så kan vi godt bruge det. Og så kunne vi for næsten ingen penge tilbyde gratis internet til Afrika, og det hele skulle så finansieres af, at man tog 1% af de penge, folk overførte via de her netværk. Så kom Google og sagde, vi vil også lave gratis internet til hele verden, og vi har fundet ud af, at vi kan lave sådan nogle balloner, vi sender op, og ved at hæve og sænke deres højde, så kan vi bruge jetstrømmene til, at der hele tiden er dækning. Så nu har de tilbudt først Sri Lanka, hele befolkningen internet. Nu arbejder vi med Indonesien, 250 millioner mennesker, og mit lille firma det er lukket. Ja, det er meget trist. Som I kan høre, så arbejder jeg i det her kapitel af mit liv med at hjælpe folk med at starte spændende virksomheder, der har en eller anden social impact, men som samtidig har en sund økonomisk model, fordi ellers så holder det ikke på den lange bane. Men det, der kommer til at betyde, det er, at der er 3 milliarder mennesker, der ikke i første omgang kommer op over vores grænse, men som vi kommer i kontakt med, som har ønsker, som har behov, som har forbrug, som har opfinderevne. Når jeg i dag skal lære et eller andet svært område, ved jeg, så går jeg ofte på YouTube og finder en inder, et indisk universitet eller en inder, der har lavet nogle korte læringsvideoer, som er meget nemmere at forstå, end dem jeg kan finde fra Stanford eller Harvard eller sådan noget, som er lidt for tegnet og lidt for kompliceret. De ved godt, hvordan de skal udtrykke det sådan, at det kan forstås. Og de har uanede ressourcer til at lave, jeg ved ikke, hvor mange millioner af dem. Så hvad kommer der til at ske ud over alt det her? Se, vores verden står over for en forandring, der blandt andet er bestemt af, at den digitale udvikling kravler over i alle andre brancher. Indtil nu har vi som mest snakket om informationsteknologi. Men prøv at se listen her. Vi kan lige tage den her. Netværk og computer, nanoteknologi, bioteknologi, medicin og neuroscience, energi, kunstig intelligens og robotter, virtual reality. Alt det her bliver, så at sige, styret med digital teknologi, og den digitale teknologi fordobles i kapacitet hvert år. Det betyder, at det hele, alle de her ting, kommer til at bevæge sig ekstremt hurtigt. Hvor farligt er det så? Jamen lad os lige prøve at se. Hvert år holdes der en konkurrence, hvor vi skal se, hvor gode er de her robotter blevet, som folk arbejder med. Det her er fra sidste år.
ikke holde ud og se mere af den, fordi... Det er så for et år siden. Det her, det er så den sidste nye, der lige er... Ja, det kan bare se. Det er den sidste nye, der lige er kommet på nettet. Nu må vi så se, om Windows Media Player fungerer. Ja, nu skal I se, hvad det sidste nye er. Hvor nemt er det lige at gå i skæld? Forestil jer, hvor mange beregninger, der skal til for at helt finalisere vægten i den her mekaniske krop. Lære ting selv. Det tager dem ret lang tid at lære, for eksempel det, de gør der. Men i modsætning til mennesker, når de først har lært det, så kan læringskompetencen kopieres over til alle de andre robotter, sådan her. Så hvis man har 1 million robotter, der lærer 1 million forskellige ting, så kan de pludselig alle sammen, selvom de bruger en dag eller en uge eller en måned på det, så kan de pludselig alle den ene 1 million robotter kan alle 5 million til. Prøv lige at se, hvordan man projicerer menneskelige følelser over på en mekanik. De synes, det er synd for dem. Hvorfor det? Det er bare en maskine. Hvis man går på nettet, kan man finde nogen, der har lavet en version af den her, hvor den er kombineret med Terminator. Hvor det foregår om 20 år, og den hedder I Will Be Back. I Will Be Back. Prøv lige at reflektere et øjeblik over. Så hurtigt forbedres de her ting. Altid kommer til at gå dobbelt. Fra år til år. Kan vi absolvere det? Nej. Men det er den vej, vi er på. Kan vi blive bange for det? Ja, selvfølgelig. Men vi kan også tage det til os og sige, hvor fantastisk er det her. Vi kommer til at kunne bruge disse her ting. Jeg har fornøjelsen at dele en Tesla sammen med min deleøkonomi, ja? Sammen med min medskribent Anders Hvid. Og der kommer skærmen jo op en gang imellem og siger, så nu er der ny software, nu kan du downloade, nu kan den køre selv på motorvejen. Tak for det. Hvis man tør. Vi var så nødt til at putte et program ind, fordi pludselig dukkede der film op på YouTube, hvor folk sad på bagsædet og spiste morgenmad, mens de kørte 100 km i timen på motorvejen. Så gjorde Tesla det, at de puttede software ind, så den kan mærke, om man holder på rettet. Så hvis jeg slipper rettet, så går der 4-5 sekunder, så siger den, hold rettet. Dødt, hold rettet. Hvis jeg så ikke gør det, så slår den fra, så den bliver langsommere. Så der kan man ikke rigtig. Jeg må ændre den og spise morgenmad, så jeg tager afsted. Alle de her ting er på vej til at blive digitale og kommer til at bevæge sig rigtig hurtigt. Så jeg vil slutte med lige at vise et enkelt eksempel til på, hvordan vi kan komme til at opleve verden. Er der nogen af jer, der har set Watson spille Jeopardy? Watson er IBM's kunstige intelligens.
We're going to treat you to a short round of Jeopardy. It's going to be hosted by a member of our Jeopardy Clue Crew. Please welcome Jimmy McGuire. Gentlemen. Good morning, everybody. Thank you for being here. What do you say we play Jeopardy? All right. Let's get right into the Jeopardy round. These categories: a man, a plane, a canal, Erie, chicks dig me, children's book titles, My Michelle, MC5, and finally, vocabulary. Ken, you're in the first position. Please make a selection. I've never said this on TV. Chicks dig me for 200, please, Jimmy. Kathleen Kenyon's excavation of this city mentioned in Joshua showed the walls had been repaired 17 times. Watson. What is Jericho? Correct. 400, same category. This mystery author and her archaeologist hubby dug in hopes of finding the lost Syrian city of Urkesh. Watson. Who is Agatha Christie? Correct. Same category, 600. At the Olduvai Gorge in 1959, she and hubby Lewis found a 1.75 million year old Australopithecus Boisei-eyed skull. Watson. Who is Mary Leakey? You're right. 800, same category. Harriet Boyd Haas was the first. Det er lidt synd, ikke? Ham, der sidder ved siden af Watson, det er et vidunderbarn, der har vundet alle huskekonkurrencer i USA, siden han var 13. Han har simpelthen fået et nervøst sammenbrud af det her. Watson har spist Wikipedia. Watson forstår menneskelig tale, forstår komplekse spørgsmål og kan svare i menneskelig tale. IBM har nu investeret $1 milliard i at lave et helt Watson-center, og har pusset Watson på advokatarbejde, på kræftforskning og på lægejobbet og på 1000 andre. Og de har lavet det sådan, at det faktisk er relativt nemt for os herinde at sige, at vi vil gerne arbejde og bruge Watson-teknologi. De har lavet det, der hedder en API, så man kan koble op mod den. Det her, det er den kunstige intelligens, som vil være tilgængelig i den robot, vi så før. Og det hele udvikler sig med eksponentiel hastighed. Så jeg vil gerne slut med at prøve at understrege, at vi kan ikke vende udviklingen, men det gør heller ikke noget, fordi vi har i virkeligheden den største chance nogensinde for at udvikle verden, hvis vi kan leve med, at udviklingsbrud selvfølgelig kommer, for disse fantastiske ting vil gøre meget af det, vi har gjort hidtil overflødigt. Hils det velkommen. Vær selv kreativ. Hjælp de næste generationer med at se de fantastiske ting, der kan lade sig gøre, og forstå, at det alt sammen skyldes den her eksponentielle kurve. Så held og lykke med det, og tak fordi I vil høre på mig.